Det er fordi, at hun er kun 3 år, så hun ender kun... Det sker mange ting i et løb, dog. Så det er jo slutet, når man løber over på den tjern. Jeg beholder min på. Mine købt er blevet ødelagt. Helt klart, kammerat, skal jeg begynde? Hvad har din bedste erindring at være fra skoleforløbet heroppe? Helt klart, altså de kammerater, man har fået, det er helt klart nogen, man vil have sådan gennem livet også. Ja, præcis ligesom hun siger, også det bedste var at møde de her dejlige, skønne piger, som jeg vil altid huske for livet. Altså, jeg... Ja, vi lader mig... Ej, fuck, det gør ondt vi hygger os, som man kan se. Ja. Ingen gang livet får mig sådan noget her, det smides. Jeg er rigtig bedste lærer. Har du givet op? Ja. Har du det? Ja. Hvor mange gange har du været rundt? 2. Er det nok? Nej. Jamen, du får den medalje alligevel, ikke også? Ja. Ser du forpustet? Hva? Nej, jeg har ondt i min knæ. Har du ondt i knæet? Ja, ja. Men du holdt én gang? Ja. Det er flot. Du ser mange måder i dag nu. Det er godt bud, det der.